Sisimiut, undskyld. Altså, hvis vi nu skal se på de her tal, jamen altså, så kommer det nok til at være det som kommer til at være. Men altså, nu er det selvfølgelig også andre i Maniitsoq, hvor Sjurt Kohalman er en kandidat, og så plejer han at have mange vælgere. Og de kandidater fra Siumut kommer jo nok også til at betyde noget her. Vi skal dog bemærke her, at Siumut er blevet svækket en lille smule, hvor Naderaq på grund af, at Naderaq er gået frem. Og nu kan vi så se, at Qaqortoq Kommune med Sisimiut, så må vi så lige gå dertil, at det er noget så vidt. Jeg kan da lige spørge. Malik Bertelsen, er han klar til at sætte sig i borgmesterstolen igen? Ja, med mindre der sker noget overraskende i Maniitsoq, så er det forventeligt, at Malik Bertelsen bliver topscorer. Og vi kan jo også se, at der er langt til nummer 2 stemmesluger i Sisimiut. I den forrige valgperiode, der fortsætter han jo fra sidste valgperiode til nu, og det ser ud til, at vælgerne er tilfredse med den styreform, som borgmesteren Malik Bertelsen har ført. Og som Lars Emil var inde på i forhold til at karakterisere personen Malik Bertelsen, så er han jo meget ude, og han er friluftsmenneske, han er blandt unge og børn. Og nu skal vi så til en gæst i studiet. Vi har sat os stille og roligt ned i de bløde stole her, og det er Josef Gayamak. Vi skal lege lidt med tallene igen, eller hvad skal vi sige, se hvad vi kan drage ud af tallene. Med hensyn til det, du har fulgt med i, hvad kan du sige? Altså, jeg følger meget mere med i Inatsisartut-valget og bevægelserne der. For 10 minutter siden, hvor man havde optalt 10.000 af stemmerne, og efter Dons metode har jeg prøvet at beregne lidt, hvordan procenten fordeler sig hos partierne. Men det ændrer sig hvert andet øjeblik, fordi vi stadigvæk mangler de større byers resultater. Og det er jo på qinnarsinnaq.gl, vi ser tallene. Jamen, hvad kan du drage ud af tingene nu? Altså, efter 10.000, mere end 10.000 optalte stemmer, så ser det ud til, at Siumut er i førertrøjen. Det er altså for 10 minutter siden, fordi vi kan godt forvente, at det allerede har ændret sig, dette billede. Men for 10 minutter siden, så er der en fremgang på landsplan for Siumut med 2 mandater ekstra. Og med hensyn til Inuit Ataqatigiit, så er det fra 8 mandater frem til 11 mandater, vi beregner. Naleraqs kandidatantal ændres ikke. Atassut bibeholder 2 mandater. Demokraterne er dem, der har den største afvigelse. De bliver reduceret til kun 2 mandater. Og for Nunatta-Ridongnais vedkommende og Sudarattigisit, samarbejdspartiet, så kommer de ikke frem endnu med de beregninger, vi har, for de ikke nogen valgt ind. Men vi skal jo selvfølgelig tage udgangspunkt i, at det her skal vi tage med et gran salt, fordi det er kun cirka-beregninger, og det er jo kun cirka-tal, vi har. Men lad os nu lige se på den her grafik.
Det er Inatsisartut-valget, det drejer sig om her. Med hensyn til partierne, der kan indgå i koalition med hinanden, Inuit Ataqatigiit, Naleraq og Atassut, så besætter de 17 sæder ud af 31 i Inatsisartut, og på den anden side sidder Nunattaqitornai Demokrati og Siumut med 14. Så lad os sige, at det forretningsnærliggørelsesud-koalitionen, som fungerer indtil de nye sætter sig. Hvor meget tror du, at billedet kan ændre sig i løbet af den næste times tid? Eller? Jamen, vi skal forvente, at der kommer store udsving, fordi når de store byers resultater kommer ind, jamen, så kan det hele vælte om på den anden side. Og vippen kan, eller balancen kan væbe over fra den ene til den anden. Til seerne og lytterne kan vi sige, at den grafik, vi viser, kun er skøn, eller hvad man skal kalde det. Det er ikke et færdigt billede på nogen som helst måde. Altså, det foreløbige resultat, vi sidder med, kan ændre sig radikalt, når de store byers resultater kommer ind. Så om ikke særlig lang tid, så får vi nok et mere troværdigt billede. Vi skal huske på, at vælgerne i de store byer er rigtig mange, og det kan jo simpelthen flytte og tippe vægten. Med hensyn til de store partier, og vi bruger Dhondts metode, det der med, at man på sit partis vegne kan hale en kandidat ind, som har fået meget få eller stemmer. Altså med hensyn til de enkelte kandidater, og hvordan stemmefordelingen ser ud på de enkelte kandidater, det har jeg ikke undersøgt endnu. Jeg har kun set og taget udgangspunkt i partierne, og hvordan de kan se ud at placere sig, når man beregner et cirka resultat, som det er nu, efter Dhondts metode. Men altså det der med, fra hvilke partier, altså hvilke personer, der er topscorer, det kan vi ikke sige noget om på nuværende tidspunkt. Det kan vi først forholde os til, når resultaterne fra de store byer kommer ind, eller de store valgsteder. Jamen, så kan det være den spænding, vi skal sidde på, fordi resultaterne, de bliver større og større. Han har sagt, at de store optællinger løber ind efterhånden. Og vi skal en tur hen til Bigge. Vi skal nord for Ilulissat. Og det er Sara Jeremiasen. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Du har jo valgt ind i bygdebestyrelsen. Ja. Hvad føler du? Jamen, jeg er overrasket. Jeg blev næsten forskrækket. Især når man er helt ny på den politiske arena, så er det rigtig sjovt, altså, og det er spændende. Nu er du blevet valgt til bygdebestyrelsen. Kan du så løfte sløret for, hvad du vil arbejde for i bygdebestyrelsen? For det første, jeg har først lige boet i bygden i kun et par måneder, men jeg følte fra starten af, at jeg havde lyst til at give en hånd med at gøre en forskel for samfundet. Og derfor stillede jeg op. Jamen, jeg er klar til at indgå i et samarbejde i det politiske arbejde. Det var derfor, jeg stillede op. Og især har jeg fået nogle værktøjer personligt, som jeg kan bruge i forhold til at arbejde for befolkningen og for samfundet. Hvad konkret vil du arbejde for? Jeg har en lang liste af ønsker, jeg gerne vil arbejde for. Det er et stort fiskeriområde, vi bor i. Der er en masse ting, jeg kan nævne.
som jeg vil arbejde for. Jamen, hvordan har din valgkamp gået? Kan du sige lidt kort om det? Jamen, det har været knepen med muligheder for at stå frem og føre valgkamp. Jeg har jo ført min valgkamp herfra. Jeg har brugt Facebook i stor stil og fremlagt og offentliggjort forskellige budskaber. Og så har vi også holdt et vælgermøde her. I dag er der jo valg til både kommunalbestyrelse, bygdebestyrelse og Inatsisartut. Med hensyn til befolkningen, hvordan har I arbejdet under valgkampperioden? Jamen, jeg har jo fulgt mit arbejde. Jeg har jo så været med der, hvor der var vælgerdebatter, og ellers så har jeg bare varetaget mit arbejde og mit hjem. Jamen, tak for, at du kunne deltage fra Qeqertat, tror jeg, det hedder. Nord for Ilulissat. Nu er det Andreas Wille tilbage til Nuuk. Hvad sker der? Jeg er i Nusivik på valgstedet, og jeg står sammen med Frederik Lundblad, som er valgleder. Efter for 5 timer siden, da jeg interviewede, der regnede du med, at I ville blive færdig før midnat. Nu er klokken over 2. Nu er vi færdige med optællingen af kommunestemmerne, eller stemmerne til kommunalbestyrelsesvalget. For Nuuks vedkommende. Charlotte Ludvigsen har fået op mod 1400 eller mere end 1400 stemmer, og så er der Magda Abelsen fra Siumut, som har fået mere end 500 stemmer. Det vil sige, at I er færdige med optællingen af Nuuk-stemmerne til kommunalbestyrelsen, men der er jo stadigvæk optælling af stemmesedler, og især også brevstemmerne. Med hensyn til alle, der følger med, hvornår kan vi regne med, hvornår I bliver færdige med at tælle stemmerne op til Inatsisartut-valget for Nuuks vedkommende? Om 15-20 minutter bliver vi færdige med ekstra fintællingen, og så skal vi jo så lige have skrevet det ned og sendt det afsted. Så i løbet af 10-15-20 minutter er vi klar med et Nuuk-resultat til Inatsisartut. Hvad er det, der er så besværligt? Jamen, vi havde jo så mange mennesker, der stod udenfor, og som var på vej op til valgstedet, og som ikke kunne komme til på grund af trafikpropper, og jeg ved ikke hvad. Så derfor så besluttede valgbestyrelsen at give en ekstra time, hvor vi holdt åben, så folk udenfor kunne komme ind og afgive deres stemme. Så vi besluttede sådan set, at når den sidste vælger var kommet ind og kunne afgive sin stemme, så skulle vi først lukke på det tidspunkt. Så det var, da der ikke kom flere vælgere udefra for at afgive stemme, at vi så kunne lukke døren og sige, at valghandlingen er overstået. Vi skal huske på, at optællingen af stemmer er noget, vi skal være omhyggelige med. Det kan godt tage lang tid. Og vi blev selvfølgelig færdige ved 11-tiden ved at tælle op til kommunalbestyrelsesvalget, men der skal også være fintælling bagefter. Nu har vi jo så hørt, at Inatsisartut-valgets Nuuk-resultat ikke er klar før om 10, 15, 20 minutter. Men vi har hørt, at med hensyn til kommunalbestyrelsesvalget, at Inuit Ataqatigiits borgmester de sidste par år, Charlotte Ludvigsen, har fået allerflest stemmer. Hun er stemmesluger med over 1400 stemmer, og nummer 2 på topscorerlisten er fra Siumut, Magda Abelsen med 500 stemmer. Vi siger tak til Andreas Wille.
Og her har vi så Nuuk-resultatet til kommunalbestyrelsesvalget, og her kan vi se, at 56% har afgivet stemme af dem, som var valgbare. Og vi kan se, at Inuit Ataqatigiit har fremgang på 3%, og det samme er tilfældet med Siumut. Demokraterne, de går 10% tilbage. Nalerak plus 4%, Atassut minus 2, en lille bitte tilbagegang, og så Nunattaqitornai plus 1, en lille fremgang. Og her er det, hvordan det fordeler sig på personer, som vi har sagt. Den sidst siddende borgmester, Inuit Ataqatigiit, Charlotte Ludvigsen, 1454 stemmer, og nummer 2, Siumutteren Magda Abelsen, 542. Dernæst kommer der 2 fra Inuit Ataqatigiit, Joaika Lybert, Ujo Petersen, og så kommer Siumutteren Inga Dora, Markusen, og så er der Nalerak, Pelle Broberg også, Peter Davidsen osv. Altså det, der er overraskende her, det er jo, at Charlotte Ludvigsen, som jo blev borgmester på baggrund af en lodtrækning, jo kun blev valgt til kommunalbestyrelsen til Nuuk med kun lidt over 100 stemmer. Hun er totalt stemmesluger denne her gang. Og Rosa Ngok Rossen siger jo altså, at det er borgmestereffekten, der har gjort, at hun er blevet genvalgt, og hun har kunne gøre sig bemærket den korte tid, hun har været borgmester. Vi kan så også se, at Magda Abelsen og Inga Dora Markusen, der har det været spændende, hvem der var topscorer for siumutterne der. Og der kan vi jo så se, at Magda Abelsen har mere end 200, omkring 200 flere end Inga Dora. Lars Emil, er du overrasket? Jeg synes, det er mærkbart at se, hvor mange stemmer, der er gået til Charlotte Ludvigsen. Og vi skal huske på, at Inuit Ataqatigiit var jo blev det store parti ved sidste kommunalbestyrelsesvalg, og det var derfor, at det lykkedes Charlotte Ludvigsen at blive valgt. Så det ser ud som om, at der er tilfredshed med, at Inuit Ataqatigiit har siddet i spidsen for tingene i kommunalbestyrelsen. Så med hensyn til Charlotte Ludvigsen, som var født 22. marts, jamen hun har jo altså simpelthen slugt alle stemmerne fra få 100 stemmer sidste gang til 1454 stemmer denne her gang. Ujo Petersen og flere andre, som har været medlemmer af kommunalbestyrelsen, som er blevet genvalgt, det er ikke så overraskende, men de nye, altså vi kan jo se, at med hensyn til stemmefordelingen, at det er de Nuuk-fødte kandidater, som har scoret flest stemmer fra Nuuk-borgerne. Og der kan vi jo se, at Charlotte, hun er jo født her i byen. Og vi skal huske på, at Joaika Lybert, det er første gang, han stiller op til kommunalbestyrelsen for Inuit Ataqatigiit. Og det kan jo godt være, at det er hans hustrus fantastiske borgmesterperiode, der har smittet lidt af på, at han fik det valg. Men med hensyn til de andre velkendte kommunalbestyrelsesmedlemmer er billedet nogenlunde stabilt. Og her, nu er der 100% optælling af alle stemmerne fra Nuuk. I Qumuaraqsarnersor. 57% har deltaget i valget til kommunalbestyrelsen, og vi kan se, at Inuit Ataqatigiit har en fremgang på 2%, Siumut 1% fremad, Nalerak 7% fremad, Demokratiet 8% tilbage. Og her er, hvordan de fordeler sig på kandidaterne. Altså Charlotte Ludvigsen på vegne af Inuit Ataqatigiit 1512 stemmer på hele kommunens vegne, og Magda Abelsen for Siumut 569. Så vi kan jo se, at Inuit Ataqatigiit stadigvæk er i førerposition i kommunalbestyrelsen. Vi kan se her, at der er 9 sæder
der bliver besat af Inuit Ataqatigiit i kommunalbestyrelsen. Kommuneqarsornersorg 6 fra Siumut, 3 demokrater og en enkelt af Dasut. Altså nu har Støtteqartigiit samarbejdspartiet jo ikke genopstillet til kommunalbestyrelsen, så de er jo flyttet andre steder hen. Kommunalvalget og arbejdet i kommunalbestyrelsen er jo noget anderledes i forhold til, at man kan ikke sådan uden videre sammenligne med Inatsisartut. For eksempel kan vi ikke sådan direkte lave paralleller imellem, hvilke partier, der kan samarbejde i kommunalbestyrelsen, sammenlignet med de partier, der kan samarbejde i Inatsisartut. Så derfor så kan man se andre konstellationer af samarbejde partierne imellem. Så jeg synes godt, at jeg kunne sige, at i hvert fald Inuit Ataqatigiit og Siumut har mulighed for at indgå et samarbejde. Og nu skal vi så have et lille pip fra Charlotte Ludvigsen, stemmeslugeren i Kommuneqarsornersorg. Vi står i Nusivik. Charlotte Ludvigsen. Nu har du jo set, at du har slugt så mange stemmer, han har sagt. Du er stemmesluger med 1512 stemmer. Du har jo været borgmester de sidste par år. Vil du fortsætte som borgmester? Jamen, jeg kan jo tydeligt se, at Inuit Ataqatigiit har fået flest stemmer, og også at jeg som person har fået de allerfleste stemmer, så jeg glæder mig til at skal snakke med andre partier og drikke kaffe med dem i morgen. Er det så dig, der på vegne af Inuit Ataqatigiit står i spidsen for de forhandlinger, der skal i gang nu med hensyn til kommunalbestyrelsesarbejde og hvem der skal gå sammen? Ja, det er rigtigt, og det er dejligt. Altså, når du ser på tallene og de stemmeafgivning. Du fik 77 sidste gang ved sidste kommunalvalg, og nu har du mere end 1500. Hvad er det, du har gjort så godt, tror du selv? Ja, selvfølgelig er det et kæmpe spring fra 77 stemmer og frem til 1512. Og selvfølgelig kan det have haft en effekt på en eller anden måde, at jeg midt i det hele overtog borgmesterstolen og har haft forskellige udfordringer i den. Men det kan godt være, at det har givet noget mere troværdighed og tillid fra vælgernes side, fordi de så har kunne bedømme mig på de sidste få års arbejde. Når I går i gang med forhandlingerne, hvor tæt er I så på for eksempel et samarbejde med demokraterne eventuelt? Jamen, vi er åbne over for alle partier, og jeg regner med, at jeg inviterer alle partier til en runde, og vi har haft et godt samarbejde med demokrati. Så uanset hvad, så glæder jeg mig til at møde de andre partier også. Hvad kan borgerne forvente de næste 4 år? Vælgerne og borgerne kan forvente stabilt politisk styre, og også hvor vi vil gøre en indsats for at forbedre inden for de områder, vi har store udfordringer, for eksempel inden for folkeskoleområdet, inden for borgere med handicap og flere andre områder. Men vi skal jo også holde fast i den spæde velfærd, vi har fået sat på rette køl, så det er den, vi også skal bygge videre på. Det var, hvad vi ligesom havde fra Charlotte Ludvigsens side, og her bag ved mig, foregår fintællingen stadigvæk, så vi skal stadigvæk afvente dette resultat. Så nu, det vi ser her er kommunalbestyrelsen i Rete Kommunes mandatfordeling. Siumut får 6 pladser i kommunalbestyrelsen. Nilleaq får 4 pladser. Inuit Ataqatigiit får 3 pladser. Dasut får 2 pladser i Rete Kommune. Her står det vel fast,
Oppositionen får ikke mulighed for at tage styringen i Qatar Kommune her. Det er ønskeligt at se, hvorvidt Maniitsoq er blevet talt fuldt op. Det skal vi lige vise her. I Maniitsoq, har 63% stemt. Siumut har opnået, eller gået 13% tilbage. Siumut Naleraq er gået 20% frem. I Maniitsoq Atassut er gået 18% tilbage. Inuit Ataqatigiit er gået 10% frem. Siwat K. Heilmann er nummer 1 i Maniitsoq. Hans Enoksen med 166 nummer 2. Mimi Carlsen 159. Karl Lybert, Gideon Lybert, Malia Larsen Rosing, Akralo Skifte, Barnabas Larsen, Nikolaj Rosing, Malik Bertelsen. Hvad du har regnet med her i aften? Ja, din spådom er blevet virkelighed her. Maniitsoq-borgerne, de har valgt. Jamen, de stemmer jo på baggrund af, lokale forhold. Det er jo resultaterne af etableringen af storkommunerne. Siwat K. Heilmann, han opnår jo gerne mange stemmer i Maniitsoq, så han er topscorer. Karl Lybert er også ind i kommunalbestyrelsen igen. Karl Lybert har været medlem af Inatsisartut førhen, og har også været medlem af kommunalbestyrelsen. Og hans bror, Gideon Lybert, jamen der er også en Barnabas Larsen fra Gangamiut, er fra bygden Gangamiut, har også opnået 53 stemmer. Malik Bertelsen har fået en top 10-placering, godt nok i bunden, men selvom Maniitsoq-borgerne beskylder Sisimiut for at prioritere Sisimiut frem for Maniitsoq. Men det her viser jo, at Malik ynder støtte i Maniitsoq. Ved valgkampen, der blev han beskyldt for ikke at besøge Maniitsoq overhovedet. Men jamen, det kan godt være, at Maniitsoq-borgerne, de føler, at de er blevet glemt i storkommunen. Så Malik har opnået 44 stemmer. Det er ikke mange i forhold til Hans Enoksens vælgere, for eksempel. Ja, det er sådan, det forholder sig. Det var jo det, vi havde været spændt på i aften, Maniitsoq. Så går vi videre til Kommune-Qujalleq, Sydgrønland. Jamen, mandatfordelingen i Kommune-Qujalleq. Inuit Ataqatigiit har opnået 8 pladser i kommunalbestyrelsen. Siumut 6 og Atassut 1 plads. Hvis vi ser på Siumut og Atassut, de er i mindretal. De når ikke Inuit Ataqatigiits mandater til at kunne overtage styringen. Hvor vigtigt er det, disse 3 partier samarbejder i Sydgrønland? Jamen, udmeldingen fra vælgerne i Sydgrønland er meget klar her. Jamen, vælgerne siger, at byerne uden for Qaqortoq, de skal også udvikles. Hvordan det kan ses her, at hvordan jamen, var det tilbage i 2009, der var, at Siumut overtog borgmesterposten i Sydkommunen, og det er først nu, det bliver ændret. Og i aften, så er det spændende at vide, da vi snakkede om Qatar Kommune, siger Lars Emil Johansen, at Siumut, vi sagde, at vi regner med Siumut stiller med en borgmester. Jamen, hvis
oppositionen går sammen, så kunne de få flertal i forhold til Siumut. Men det er ikke til at regne med, fordi udmeldingen fra vælgerne er meget klar her. Men det er Malik Bertelsens personlige stemmer, der så at sige sikrer Siumuts føring i kommunen. Jamen, det viser jo, at der er stor tilfredshed med Malik Bertelsens borgmester stå. Og fra hjemmestyret til selvstyret, overgangen. Først hjemmestyret. Skal vi se noget om. Mødet er åbnet. Nå ja, en oversættelse. Er der knap så? Ukiutsuafoorungayaat matumasiorna nunattoqaluttuarisaanarani ullorpingaartorsiorfiuvo. Der var det en vigtig dag for vores historie i Grønland. Hjemmestyreloven blev overrakt af dronning Margrethe i 1979. Overrakt til Lars Kemnitz, Inatsisartut-formanden daværende. Må jeg takke deres majestæt for det hjerteligste for denne. Det skal være vores store klenodier, som vi vil opbevare på en værdig vis. Bare et slurssår på. Jamen det, der skete dengang, var en mærkedag historisk, og var af stor vigtighed, siger en historiekender. Hvad der skete dengang, var af stor vigtighed for vores historie, også for den nutidens Grønland. Det var derfra, at vort land kunne overtage ansvarsområder og fik vores egen parlament og tog styringen i landet. Fra at være koloni. Det, der skete tilbage i 79, er af stor vigtighed ved overgangen fra koloniland til hjemmestyreland. Og det blev fejret som noget stort. Jamen dengang, der var der 21 medlemmer i landstinget. Hendes Majestæt, dronningen og prins Henrik deltog i fejringen den 1. maj i 1979. Det var en huskeværdig begivenhed for både kronprinsen og mig, sagde dronning Margrethe. Dengang hjemmestyret blev indført, der var idrætshallen fyldt med 1200 mennesker. Dem, der ikke kunne deltage i fejringen, de fik lov til at følge med via radio. Ruyanak Billuait Inuit Siunisashinnik. Den første landstyreformand, der på daværende tidspunkt holdt en tale ved fejringen. Og til sidst bød man til dansemik. Og fra 79 til 2009, der efter hjemmestyret i 30 år,
så tog vi næste skridt. Næste vigtigt skridt. Overrækkelsen af selvstyreloven. Hendes Majestæt dronningen overrakte selvstyreloven til landsstyreformanden Josef Motzfeldt. Tilbage i 2009, der blev selvstyret indført. Det var også vigtighed for folket. Det var et accept af os som folk fra verdenssamfundet. Vi blev givet mulighed for øget selvstændighed, således at vi selv kan beslutte omkring egne forhold. Det blev også fejret. Ved indførelsen af selvstyret bliver der åbnet nye muligheder. Det er som om store porte bliver åbnet foran os. Vi er et lille folk, og det vi opnår i dag er en stor ting. Vi bliver accepteret som et folk fra i dag af, på lige fod med andre folk. Andre folk, de har ydet store ofre for at opnå rettigheder. Men vi har opnået det ved gensidig forståelse, ved dialog. Det er svært at komme frem som bare tilskuer til livet. Da vi har set indslaget og set lidt tilbage, Lars Emil, 1979, Lars Emil Johansen, der var du langhåret. Jamen, der havde jeg hår som Irene på daværende tidspunkt. Jamen, året 1979, det var hjemmestyret. Det havde vi debatteret længe om, og Danmark og Grønland havde altså været op og skændes angående hjemmestyrets indførelse. Jamen, der holdt vi borgermøder over hele landet i samarbejde med GUF på daværende mig selv. Dengang der var jeg ude i alle bygder og byer, jeg kunne nå rundt til. Jamen, der var nogle partier, der ikke var enige i indførelse hjemmestyret. De accepterede det med nød og næppe. Inuit Ataqatigiit kunne ikke acceptere det på daværende tidspunkt. Jeg kan huske det første valg, 4. april 1979. Det var det første valg siden partiernes indførelse. Dengang der var der 21 medlemmer i landsrådet, eller i parlamentet, så at sige. Det har jeg deltaget i, og det var også spændende. Da det så var færdigt, valget ved 1. maj, da hjemmestyret blev indført, og den 7. maj, der blev det første naalakkersuisut indført. Og der deltog vi også i de naalakkersuisut. Også i 2009, der tog vi næste skridt. Efter vind i ryggen i 30 år, så tog vi næste skridt i 2009, som formand for naalakkersuisut, Kuupik Kleist, nævnte det. Jamen, den vigtigste ændring var, at vi blev accepteret som folk. Og noget andet vigtigt er vores selvstyrelov. Den gav mulighed for, at det grønlandske folk selv kan beslutte, hvorvidt vi skal blive selvstændige. Jamen, det var vigtige ting at fejre dengang. Det er, hvad der er sket i mit liv, i mit politiske liv.
Først hjemmestyret, og så selvstyret. Det har jeg deltaget i alt sammen. Så jeg anser mit liv for at være indholdsrigt på den baggrund. Hvad der skete i 2000, jamen 79 hjemmestyreloven, og tilbage i 2009, der var selvstyreloven forsvundet, da den skulle overrækkes. Jamen, der var store virvar omkring dette. Det forholdt sig sådan, at udviklingen var gået meget stærkt, politisk udvikling, og parlamentet var indført som ved et trylleslag. Det er nok en af grundene til, at det vi skulle værne om, vores så at sige journaler, vi har frem til i dag, der har vi ikke et ordentligt journalsystem. Jamen, vi finder dem op i loftet, liggende i kasser, originalerne, der ellers var blevet væk. Måske i dag også. I selvstyret, der har vi ikke opnået et ordentligt journalsystem, forsvarligt journalsystem. Jeg tror, det er en af opgaverne nu. Irene, da du så indslaget, hvad tænker du så tilbage på? Jamen, det var dengang, jeg var barn. Og Lars Emil... dengang, der så jeg... der var Lars Emil højere end mig. I dag er han mindre end mig. Jamen, det er altid dejligt at se historiske begivenheder. Det er store opgaver, der er blevet løst. Når man har fulgt med i det, så er det altid glædeligt at se, som Lars Emil også selv fortæller. Præciserer hans fortælling. Jamen, det er dejligt at lytte til disse historier. Det er vigtige begivenheder i vores historie. Og Rosengård, hvad med dig? Der var du vel ikke engang født endnu, tilbage i 79, men det er på trods. Jeg er også ung. Jamen, man bliver lidt rørt herinde, når man hører sådan nogle historier. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Jamen, vores kendetegn som folk, hvordan vi benytter os af det. Dengang vi nåede op til ved etableringen af Selvstyrekommissionen og arbejdede frem mod 2009, hvor kraftigt eller hvor i hævdholdt vores identitet som folke blev gradvis. Først fremkom Isaksens design, jamen så udviklede det sig til at blive moderne grønlandsk design. Ulo, kajak og grønlandske kendetegn blev benyttet mere og mere. Når jeg så interviewede folk, hvordan det var tilbage i 70'erne, anorakker og halskæder, udviklingen frem til 2009, hvor vi udviklede vores grønlandske identitet. Lars Emil, tilbage i 79, der var der en stor fejring. Hvordan var det dengang med det skridt, der blev taget? Dengang tilbage i idrætshallen, hvor den kommende formand for Naalakkersuisut, lidt over 30 år, mener jeg han var, da han skulle blive formand for Naalakkersuisut, der skulle vi vise vores fejring. Og de første 13 folkevalgte Siumut-medlemmer. Vi stillede os bagved vores kommende formand. Det gjorde bare automatisk. Det var ingen aftale. Vi lagde mærke til, at historiens... Jamen, vi følte, at vi var med til at foretage et skridt i historien. Og han var den første formand for Naalakkersuisut, samtidig med, at han var formand for parlamentet. Det fejrede vi. Jamen, det var jo en del. På trods af, at han kun var 31 år gammel, så indførte han en ny styreform. Uden tvivl. Overhovedet. Og nu, her i vort land,
Vi skal gå over ind til vores større medie, det er Sommetier AG, og de arbejder jo til langt ud på natten, og hvad sker der derovre? Naja. Så da vi kom ind, så havde de travlt, og i avisen Sommetier, som skal udgives i morgen, og for at nå deadline, og hvor de så også følger med i forbindelse med resultaterne til valget, og som også bliver sat op til hjemmesiderne. Så de er i gang med at også lave en masse ting, så der er flere ting. Og Paul Krav, som er chefredaktøren, også med, så de er i gang til langt ud på natten. Her står jeg her med en journalist, og det er Jensine Bertelsen. Her i valgdagen, hvordan arbejder de? Vi har fulgt med hele tiden. Altså også, hvordan vi fra avisen Sommetier, der har vi så delt op, og hvor jeg så har sørget for at følge op på Inatsisartut-valget, og så Rete Kommune, ja. Og hvorledes også de enkelte kandidater også har fået valg. Og der havde vi så også lavet interviews, hvor vi så også har forstået, og som det så også blev nævnt, så har vi så et deadline for avisen i morgen, så vidt muligt inden kl. 12, således at vi kan gøre den klar til tryk. Så det ser ud til, at vi ikke kommer til at få noget søvn i øjnene. Og som sådan, så har I som en nyhedsmedie også travlt med at få færdiggjort tingene. Altså frem til nu, så har vi jo så nogle, har I set nogle ting, der lige nu, altså fordi nu er det jo sådan, at de her større byer er jo begyndt at komme med deres tal, og hvordan kommer det til at så påvirke valget. Så, og det er jo således, at vi har lavet en opinionsundersøgelse op til valget her, så derfor så har vi så lavet sådan ligesom hvor vi har forudsagt, hvorledes at det skal ske, og Siumut leder. Så det er ganske spændende, om de store byer kommer til at også lave eller ændre en magtbalance der. Og så på den måde kan så billedet også ændres. Jamen igen, så ved vi jo også godt, at Siumut også kan overraske, hvor de så måske får flere. Og det kan jo så også være, at Kim Kielsen er jo topscorer, og Erik Jensen og Aslak. Og i forhold til Kim, så er det jo sådan. Og så igen, så ser det jo også til, det er et nyt parti. Altså, det er et andet parti, som kommer til at overtage fra Siumut. Og på den måde så mister Siumut sin magt på den måde, og mister borgmesterposten. Så det er ganske spændende. Jensine, vi ved, at du følger med i politikken, og det er jo noget, som du som journalist også har taget med. Altså, hvad tid mødte du op? Altså, hvis vi skal tage op til, hvor vi så har fulgt med i valgkampen, så er jo også dem, som også har arbejdet i hjemmesiden, altså i AG og Sommetier. Jamen, så har det været noget sparsomt med søvn. Så vi har hele tiden holdt øje med, hvordan de forskellige ting skete. Og så er det jo også sådan, at forskellige mediehuse rundt om i verden har rettet henvendelse til os for at høre, hvordan valget kom til at køre. Så derfor så har det været ganske stor interesse i den store verden, så vi har haft travlt. Så vi har således besøgt Sommetier,
Og vi kan nævne her, at de her mediefolk, som vi har her, at de kommer til at arbejde med tallene her, indtil alle stemmerne er blevet talt op, og de har så nævnt, at de på den måde først kommer til at få fri, når det er talt op. Og vi siger tak til Naja, og når vi så TV2, og det er også flere journalister, som har fulgt med, og de har jo så haft en interesse. Jamen altså, hvad kan det skyldes, at den interesse har? Jamen altså, jeg tror, at det er det der med, at ønsket om en selvstændighed er jo noget, som også har skabt interesse. Altså uanset hvordan spændingen ellers er, jamen så ved vi jo godt, at TV2 News er ganske stort også har arbejdet med de her nyheder omkring valget. Også fordi vi ved, at der er mange grønlændere, som også bor i Danmark, som gerne vil følge med. Men jeg tror, at så er Danmark blevet betænkelig, fordi at vi er ved at miste Grønland, fordi vi ikke har arbejdet med det, eller taget det seriøst. Birgit, nu har du så også arbejdet som journalist igennem mange år. Ser du også, at der er en voksende interesse for landet, altså i forhold til udenrigsanliggende, og i forhold til udlandet, altså som man kan tage med, så har jeg lagt mærke til disse forhold, hvordan de rykker på her i landet. Altså eksempelvis så er der jo dem, som er i Narsarsuaq, hvor jeg så også har fået lidt på, hvordan de også har taget deres indslag omkring det. Det kan så ske, at du kommer til at komme frem. Altså, vi har nogle spændende tal nu. Og hvis det er sådan, at jeg bliver lidt træt og lidt søvnig, nu kommer der nogle tal fra Nuuk. Og det er til Inatsisartut, Nuuk-kredsen. 61% har deltaget. Inuit Ataqatigiit har et fremgang på 18%. Og det er altså Inatsisartut-valget, vi snakker om. Siumut har en fremgang på 4%. Demokratisk går 13% tilbage fra Nuuk-vælgerne til Inatsisartut. Naleraq minus 5%, Atassut plus 2%, Samarbejdspartiet minus 8% og Nunatsiaq minus 1%. Vi ved jo, at Nuuk er en mastodont, når vi snakker valg og vælgere. Jamen, det kunne være dejligt at se personerne bag partierne her. Vi kan jo se, at Inuit Ataqatigiit har en fremgang på 18%, og Siumut også lidt. Det ser ud til, at demokraterne har haft et rigtig dårligt valg. At Atassut har en lille bitte fremgang på 2%. Det kunne være dejligt at se personerne bag partierne. Men inden vi kommer til stemmefordelingen til de enkelte kandidater, så vil vi gerne anmode partiernes formænd om at bevæge sig op mod KNR TV til en afsluttende kommentar. Og her kan vi se personfordelingen. Inuit Ataqatigiit Muttiborup Egede 1208, Asig Kemnis Narup nummer 2, 779 stemmer, og så Kim Kielsen ligger på en tredje plads som første Siumutter her, 568, Aqalluaq Bilman Egede Inuit Ataqatigiit, Iqaluk Hø Inuit Ataqatigiit Nayat H. Nathanielsen, og så 2 demokrater, Anna Wangenheim og Jens Frederik Nielsen, og Hans Enoksen, han er næst sidst fra Naleraq, og så er der Qarsuk Hø Dam fra Siumut på sidste pladsen blandt top 10. Som er blevet valgt fra Nuuk til Inatsisartut. Altså Jens Frederik Nielsen er jo formand
Men han har jo været sekretær tidligere, og det er første gang, at han stiller op på vejen af sit parti, selvom han har været naalakkersuisut-medlem. Men altså, han har jo været nødt til at tage det her tunge arbejde, fordi nogle højt profilerede, markante personer fra demokraterne ikke længere træder frem eller stiller op. Så det er med til, at Jens Frederik Nielsen blandt andet kommer så højt op med sit stemmetal. Men altså, med hensyn til Siumutternes nye formand, Erik Jensen, så har det nok for kort tid, han har været formand til, at de kan have en effekt allerede nu. Med hensyn til 72 valgsteder har vi 28 valgsteder talt op. Og det ser ud til, at landsresultatet er ved at tegne sig efterhånden. Irene, altså, vi kan jo se, at det er markant, at Inuit Ataqatigiit er i førertrøjen til Inatsisartut. Altså, det, der er spændende, det er at se, hvilken effekt det har haft, at Siumut har været delt i 2 lejre. Og se, om det har været fatalt, eller hvordan. Og så synes jeg også godt, at man kan sige, at der er 2, som har et comeback til Inatsisartut, nemlig Asiikemnits Narup og Naja H. Nathanielsen, de 2 fra Inuit Ataqatigiit. De er gengangere fra tidligere valgperioder. Og så kan vi jo så se, Anna Wangenheim fra Demokraterne, hun har flere stemmer end formanden for Demokratiet. Og det kan måske have været en effekt fra, at hun blev udpeget som naalakkersuisut for sundhed, ligesom coronapandemien brød ud. Og det er så åbenbart hendes håndtering af situationen, der eventuelt har givet hende flere stemmer. Altså, og Rosa Ngok, jamen jeg forventede sådan set, at det ville have denne effekt, især fordi hun har den fine fremtræden og håndtering af coronasituationen over for befolkningen. Altså, vi kan jo se, at for Inuit Ataqatigiit, Mutiborup Ede, Asiikemnits Narup og Aqalluaq Ede, og så flere andre fra Inuit Ataqatigiit, de har lavet små videoer. Men med hensyn til Iqaluq Høegh, så har han været meget sent fremme med at offentliggøre sin lille valgvideo. Men på den anden side, så kan man forvente, at det alligevel har haft en effekt. Og vi kan forvente, at de unge kandidater måske også har hentet en masse unge stemmer. Lars Emil, er du enig? Ja. Og med hensyn til Iqaluq, så er han rigtig dygtig til at træde frem og stå frem over for offentligheden. Altså, han prøver ikke at efterligne alle mulige andre efterabe. Nej, det er det der med at kunne gøre en personlig forskel, og også at han viser mod, for det skal man have. Ja, altså, nu ved vi jo, at Iqaluq, han har jo været verdenskendt i hele Grønland fra barnsben af. Han har jo været med i julekalender, og er det også noget, der har en effekt? Ja, altså, han har jo også haft et satireprogram tidligere, hvor der blev set lidt skævt til det politiske system, og på den måde så har han altså kunnet gøre en forskel, og også komme med sine markante egne holdninger, lige så vel som han har formået at røre ved de store udfordrende områder i sine små valgvideoer. Lars Emil? Høgdams, familien, der er jo Qarsaq og Minik,
De har ikke, de unge der har ikke stillet op og kandideret tidligere. Hvad er det, I kalder de sociale medier? Jamen, de sociale medier. Jamen, hvem skulle vi ellers kommunikere med, hvis ikke det var medmennesker? Altså, Høgh-Dam-familiens unge kandidater der, de er jo rigtig gode til at bruge de sociale medier, lige så vel som vi også skal lægge mærke til dem, der har comeback i Inatsisartut. Men altså på den anden side, så har de ikke så store personlige valgstemmer, som de har haft tidligere. Hans Enoksen er jo også en markant personlighed, og han er jo blandt de 10 største stemmeslugere. Hvad er det, han har været god til, Hans Enoksen, Rosangoa? Jamen, det er jo, han er kendt fra Inatsisartut, og med hensyn til sidste valgperiode her, så er han også begyndt at ligesom træde mere folkeligt frem på sin Facebook-profil, og han er også rigtig god til at holde fast i nogle mærkesager, han rejser. Erik Jensen, formand for Siumut, er ikke blandt de 10 stemmeslugere fra Nuuk. Er det en undskyldning, at han er meget ny som formand for Siumut? Eller? Altså, vi skal jo huske på, at andre partiformænd har præsteret noget, der så lidt bedre ud. Lars Emil? Jamen, jeg synes ikke, det kan være nogen undskyldning, at han var ny som formand for Siumut. Men det, vi kan konkludere, det er, at han er ikke budt særlig godt velkommen. Og der er det jo så op til siumutterne at finde ud af, hvad er det så, vi skal gøre. Altså valgresultatet kan ingen ændre på, men magtfordelingen inden for partiet er jo det, som man kan gøre noget ved på generalforsamlingen. Altså Siumut har jo sådan set brystet sig med, at man har haft en lang tid siddende formænd for Siumut. Og vi kan jo også se, at Kim Kielsen jo har været formand i mere end 7 år for Siumut. Og det, som er mærkbart i Siumut, at hvis man er formand for Siumut, at hvis det er, at Siumut ikke formår at få så højt et stemmetal, at de kan gå ind i en regeringsforhandling, jamen så giver det som regel et bagslag senere hen. Jeg synes, at jeg må sige, at Siumut har en masse ting at drøfte og få på plads. Jamen, hvad er det så, man har forfejlet i Siumuts side i forhold til, at Siumuts hovedbestyrelse, eller generalforsamling, med så lille en margen har fået valgt en ny formand. Det er jo meget få mennesker, der kommer til at bestemme hele Siumuts position på landsplan. Altså, alle ved jo, at Erik Jensen er en helt anden personlighed. Han fremtræder på en anden måde, og det er ikke altid, at han svarer på direkte spørgsmål, og der, hvor han burde have kommet med en forklaring, så undlader han at komme med forklaringer. Og på den måde, så har det været penibelt for Siumut, og især for dem, der sidder i spidsen af Siumut, at skulle sluge denne kamel med, at den nye formand har en anden stil og opfører sig på en anden måde. Måske har man savnet noget mere forsvar af den Siumut-politik, der kommer frem, men det skete ikke fra Eriks side. Altså, vi må sige, at vælgernes dom har været for tommelfingeren nedad med hensyn til Erik Jensen.
Altså, nu skal vi jo stadigvæk afvente landsresultatet til Inatsisartut, så der kan jo ske mange ting stadigvæk. Irene, hvad mener du, Siumut har gjort forkert? Lars Emil peger på forskellige ting. Altså, blandt andet har de sagt, at vi står sammen, men rent kropsligt har de jo vist, at de stod i hver sin ende. Den ene havde rød anorak, og den anden havde blå anorak. Og via de sociale medier var det mærkbart, at de ligesom var i hver sin lejr, at Siumut var delt i to. Og det synes jeg for eksempel er en forfejlet måde at gøre tingene på. Man prøver at stå frem og vise fællesskabet og synge sammen, men siden så viser det sig jo, at de er i hver sin ende af skalaen inden for Siumut. Rosa Nguyen, jamen jeg er enig med de to andre kommentatorer. Altså de forsøger jo at fremstå som i fællesskab, men altså man kan jo se på reaktionerne fra vælgernes side, at den slugte de ikke. De vil gerne fremstå sammen, men altså vælgernes dom har ligesom været, at de stod på hver sin side. Så det må være den dom, vælgerne har givet. Altså i Siumut har der været masser af uenigheder tidligere. For eksempel, mens jeg var formand. Selvfølgelig skal jeg ikke fortælle om, hvad der gik fuldstændig galt bag ved dørene. Men altså, det jeg kan fortælle, det er, at vi kan være uenige. Vi blev aldrig tosset på hinanden eller vrede på hinanden. Og jeg mener sådan set, at Kim og Eriks sammenstød man kunne aflæse, at de ikke var venner på nogen som helst måde. Og det virkede uforsonligt. Altså, det handler om, at man skal kunne kunsten at være uenig og alligevel stå sammen. Især når man er i samme parti, så man skal være meget påpasselig med at være for åbenlys uenig med hinanden inden for samme parti. Ja, vi kender jo ikke landsresultatet nu. Det hele kan vippe og ændre sig stadigvæk. Vi mangler de store byer og mangler stadigvæk en del procenter færdigtalt. Vi skal lige vise nogle flere tal til Inatsisartut-valget, og det er Sisimiut-tallene, eller stemmerne, der er optalt nu. 69% har deltaget. Inuit Ataqatigiit har fået en fremgang til Inatsisartut-valget på 13%. Fra sidste valg, Siumut minus 1%, Naleraq plus 1%, Demokratiet kæmpe tilbageskridt på 11%, Atassut plus en lille fremgang, Samarbejdspartiet minus 1%, og Nunaat Qidorna minus 2%. Lad os lige se personfordelingen i Sisimiut. I Siumut er det Erik Jensen, der i Sisimiut har fået flest stemmer. 488, og nummer 2, lige i hælene på Erik Jensen, det er Inuit Ataqatigiits Mutsibo Obede. Så kommer Hans Enoksen og Pelle Broberg begge fra Naleraq, og så kommer Aqaloq Bilman Ede, og så Siumutaren Qarsok Hødam, og så videre. Det er selvfølgelig nok ikke så overraskende, at Erik, som jo kommer fra Sisimiut, har fået flest stemmer der. I 2018 ved valget fik Erik 424 stemmer over hele Grønland. Og nu har han altså fået en fremgang alene fra Sisimiut. Selvfølgelig kunne man forvente, at han fik flere stemmer, især fordi, at Herman Bertelsen ikke genopstillede. Det kunne være, at man kunne forvente, at stemmerne, der ellers plejer at gå til Herman Bertelsen, var gået til Erik, men det ser nu ikke så stålfast ud. Med hensyn til Aqaloq Hø fra Inuit Ataqatigiit, vi ved jo, at han er en ung kandidat, og der er mange unge mennesker, studerende i Sisimiut, så han har måske scoret stemmerne derfra.
Og det var så i Sisimiut. Vi skal se et indslag, og det er fra børneredaktionen fra Isidomiwaqat, de små arktiske mennesker. Hvis ikke de sover. Nu er den der. Ja, musikken var der. Den kommer nok om lidt. Det kan godt være, at de små børn synes, det er langt ud på natten. Men altså, der er jo alle sammen, vi har jo alle sammen et lille barn herinde i os alle sammen, så nu er den der. Hej, vi er her i dag, den 6. april, fordi det er valgdag. Og det er derfor, at Gayo og jeg er her. Og lille Gayo, lille Gayo og store Gayo og mig. Gayo, du har puttet noget ned i kassen. Skal vi se, hvad det er? Badam. Det er partiernes logoer. Og der var også en til. Skal vi have Ritlak, står der? Skal vi have gæster, eller hvad? Nå, jeg vidste ikke, vi skulle have en gæst. Hvor er han så? Nå, der. Kom ind. Hej. Velkommen. Tak. Hvad hedder du? Ritlak hedder jeg. Hvor gammel er du? 10 år. Hvor går du i skole? På Kangitlingud-skolen. Hvad klasse? Jeg går i 5. B. Hvad laver I så? Matematik, og vi har dansk, og vi har mange andre fag. Og også grønlandsk. Er det sjovt? Ja. Hvad kan du bedst lide? Danskundervisningen. Ritlak. Der er jo valgdag i dag. Og her er partiernes logoer. De forskellige politiske partier. Hvis du måtte stemme, hvem vil du så pege på? Inuit Ataqatigiit. Hvorfor dem? Jamen, jeg kan godt lide dem. Gayo, hvad med dig? Har du været op at stemme? Eller skal du stemme? Nå. Nå, har du ikke fået en stemmeseddel? Er du ikke valgbar? Nå, Ritlak. Hvis du ville lave et politisk parti, hvad vil du så kalde det? Gayo Ataqatigiit. Så får du måske i hvert fald en stemme fra Gayo. Hvorfor skal de hedde Gayo Ataqatigiit? Det lyder da sjovt. Og også fordi, at Gayo er så glad, og lille Gayo kan slet ikke holde op med at danse. Og dit partiet, Gayo Ataqatigiit, hvad skal være det vigtigste, I vil arbejde for? Billigere madvarer. Ej, det var en god idé. Og også remoulade. Gayo elsker remoulade. Det gør jeg også. Har du fulgt med i valgkampen, Ritlak? Ganske lidt. Hvordan er det at følge med? Det er da meget sjovt. Hvad betyder politik for dig så?
Det ved jeg ikke. Nå, er det Gayo, der har kontaktet dig, så du kunne komme på besøg her, Richter? Ja. Jamen, så er det jo spændende, om du for fremtiden vil oprette et parti, der hedder Gayo Ataqatigiit, og der er nok det første medlem, du kan regne med. Og det var, hvad vi havde at fortælle i dag fra Isidomewaqat og oprettelsen af Gayo Ataqatigiit. Farvel. Ja, vi skal have et andet indslag. Og det er et indslag fra Qanorok i aftes. Ja, i Nusivik i går, eller i morges klokken 9, blev valgstedet åbnet. Så begyndte det, der er særegen i dag, det er, at vælgerne har masker på, når de går til valg. Jamen, der er en kandidat, der er godt tilfreds med sit eget kandidatur. Jeg håber, at pressens deltagelse vil gøre indvirkning. Jamen, selvom der er restriktioner på grund af corona, så synes jeg, at valgmøderne er vellykkede. Jeg mener, at vi har haft en god valgkamp. Jeg synes også, at vi har udmeldinger om vores målsætninger. Jamen, valgmøderne har foregået på, hensigtsmæssig måde. Jamen, der har ikke været punkter, man skændtes om med de 7 partier imellem. Jamen, jeg regner selvfølgelig med, at Siumut går frem og bliver ledende parti, og vores projekter fortsætter ude i fremtiden. Borgmesteren i kommunen Rafik Sommersor er spændt på resultatet af valget, med tanke på de nye kandidater og også nye kræfter med vilje. Så derfor er jeg fortrøstningsfuld ved, at vi kan komme ind i kommunalbestyrelsen sammen med en masse nye kandidater. Jamen, partierne, de er en af vælgerne var Siumuts forhenværende formand, Kim Kielsen. Han er også spændt på valgets resultat. Jamen, det er det, der er så spændende nu. Det er vælgerne, der skal så at sige der er bestemmende. Jamen, det skal nok vise sig. Jamen, valget er spændende. Jamen, det er meget spændende. Opinionsundersøgelsen fra marts tror jeg ikke på. Måske status quo, men selvfølgelig håber jeg på, at os demokratisk går frem. Og dem, vi møder uden for valgstedet, er også spændt på resultatet af valget. At mit parti når fremgang, håber jeg på. Jeg kan bare sige, at Siumut har haft en god valgkamp. Nordgrønland, Midtgrønland, Sydgrønland og på Østkysten, de har haft en god valgkamp. Jeg håber, at vi opnår gode resultater, og at vi opnår fremgang i kommunalbestyrelserne også. Vi venter selvfølgelig på resultaterne. Vi skal benytte dagen og glæde os. Og vi synes, vi skal være taknemmelige for at være i demokratiets å. Vi skal benytte dagen med glæde. Det er befolkningen, der i sidste ende er bestemmende for resultatet. Ja, og så går vi videre til Seppo. Vi går videre med Rqaqada Kommune.
Uden for valgstedet, der så Ralik, kulturhuset i Sisimiut, der er liv og glade dage, der er musik, og de lytter til musik, spiser kage, drikker kaffe og te. En af vælgerne håber på, finder vigtigt, at vi får en mere regelig politisk, forvaltning. Jeg går til valg fordi jeg er utilfreds med den måde, samfundet bliver drevet på, og håber på, at det bliver bedre. Erik Olsen er godt tilfreds med forvaltningen af Radagomonia, så derfor kommunen er meget stabil. Jeg vil ikke ændre på kommunens forvaltning. Jeg har ikke noget imod Radakomonias forvaltning. Men han har ændret sit valg til Inatsisartut. Det kan jeg godt sige med det samme. Hvorfor gør du det? Jamen, mest fordi jeg mener, at befolkningen bør gå til valg omkring forvaltningen af landet. Han går til valg for at opnå forbedringer for handicappedes vilkår, fordi vi bliver glemt som handicappede. Og han har fulgt med i valgkampen. Har du fulgt godt med? Ja, det har jeg. Og Jena Padilla. Jamen, magtens deling skal ændre sig efter min mening. Flertallet er alt for magtfuld i forhold til mindretallet, og mindretallets meninger bliver druknet af flertallet. Det vil jeg være med til at ændre på. I kommunen. Hun håber på, at Siumut får frataget magten i kommunen. Siumut har haft magten i mange år efterhånden. Ved indførelsen af selvstyret, så har Siumut altid haft majoriteten her i kommunen. Det vil jeg være med til at ændre på. Jamen, den der optakten til valget har været meget anstrengende, og jamen, der er sket 1000 ting på en gang, og jeg har forsøgt at følge med i alle de forskellige valg, der skal foregå. Jamen, der har været dage, hvor man har været meget forvirret og høre på politiske målsætninger i øst og i vest, var jeg ved at sige. Det var anstrengende. Jamen, Lydia Enoksen går til valg for at opnå bedre vilkår for de handicappede. Ja. I Inatsisartut. Ligesådan i kommunen. Vi handicappede, vi bliver glemt i den store helhed, og håber på, at vi får en mere optimal service efter valget. Jamen, hun har ikke noget imod, at der er valg på én gang. Jeg har fulgt med i fjernsynet lige fra starten af. Jeg har stemt på en yngre kandidat og vendt de ældre ryggen. Fordi nu skal de unge altså til at have, det er tid med generationsskifte, og de er mere troværdige, synes jeg. Ja, nu skal vi have lidt flere tal i Radagomonia i Nordregionen. Tallene er i Ilulissat. Tal fra Ilulissat. 70% har stemt i Ilulissat. Siumut har stadigvæk teten med 5% fremgang. Inuit Ataqatigiit er gået fra med 3%, Demokratiet med 4%, Atassut er gået 10% tilbage i Ilulissat. Naleraq med 4%, og mens Naleraq er gået 3% frem. Det er ikke så underligt, Siumut stadigvæk er det førende parti i Ilulissat. Selvfølgelig. Radagomonia har en borgmester fra Ilulissat, og forvaltningen af Radagomonia sker fra Ilulissat.
der har åbenbart været tilfredshed med den ordning fra Ilulissat. Når vi ser på de top 10, Palle Jeremiasen, borgmesteren i Avannaata Kommune, 325, Aqalu Jeremiasen, 316 stemmer, Minik Høgh-Dam som den tredje, Lena Ravn Davidsen, Bent B. Christiansen, Nivi Olsen, Jens Ole Nathanielsen, Anton Frederiksen, Niels Davidsen og Svend Møller. Det er de top 10 i Ilulissat. Det er næsten kun Ilulissat-borgere. Som vi også sagde tidligere i aften, at jamen, man stemmer på hjembyen. Jamen, det var Palle Jeremiasen og Carlo Klassen Jeremiasen, de har næsten samme antal stemmer. Lena Ravn Davidsen og Nivi Olsen fra Demokratiet. Nivi Olsen det er jo første gang, hun stiller op, mens Lena Ravn Davidsen har siddet i kommunalbestyrelsen allerede før. Når jeg regnede ellers med, at Nivi Olsen ville opnå endnu flere stemmer, men det er som det er. Og Avanna er op på 100% optalt det. Så skal vi lige se her. Helt 100% i Avannaata Kommune. Siumut er gået 2% tilbage. Inuit Ataqatigiit har ikke flyttet, så Atassut er gået 4% tilbage. Naleraq er gået lidt frem. Demokratiet er gået 3% frem. Dem, der har opnået flest stemmer i Avannaata Kommune, Minik Høgh-Dam, 402 stemmer. Aqalu Klassen Jeremiasen er Atassut med 346, som den tredje Palle Jeremiasen, Lena Ravn Davidsen og Nivi Olsen. Jamen, sådan ser top 4 ud. Er der ved at ske ændring i borgmesterposten? Jamen, hvis vi skal følge traditionen, selvom det er en uskreven regel, jamen, så er det den, der opnår flest stemmer, der får borgmesterposten. Minik Høgh-Dam, han gør folk paf. Det undrer mig ikke så meget, at han har opnået alle de stemmer, fordi han har altså markedsført sig selv godt. Jeg er ikke så forunderligt generelt i dem, der har opnået valg deroppe i Avannaata Kommune, at Minik Høgh-Dam er den, der er mest forunderlig. Jamen, Siumuts tradition med, at den, der opnår mest valg, bliver borgmester. Er gerne den, der bliver borgmester. Men det er en tradition. Jeg mener, at det er alle partier, der har den tradition. Ligesom Stina Ege, hun opnåede flest valg, så regner man med, at hun bliver borgmester i Sydkommunen. Og Minik Høgh-Dam har opnået flest stemmer i Avannaata Kommune, så man kan regne med, at han bliver borgmester. 11 pladser til Siumut i Avannaata Kommune, Atassut, Naleraq og Inuit Ataqatigiit, de får hver 2 sæder. Således har Demokratiet mistet deres pladser i Avannaata Kommune i kommunevalget. Så det vil sige, at Siumut tager teten i Avannaata Kommune. Når vi så har vi også tal fra Ilulissat, at 71% har Siumut. I Ilulissat, der har Siumut gået 8% frem, og Inuit Ataqatigiit
er også gået 8% frem. Demokratiet er gået 20% tilbage. Atassut er gået 6% frem. Naleraq er uændret. Lad os se, dem, der har opnået flest vælgere i Ilulissat, det er Kim Kielsen, der har opnået flest vælgere. Multiborg Bege som nummer 2, Aqaluk Klassen Jeremiasen, Hans Enoksen, Aqaluk Bege, Nivi Olsen, Rasor Høgdam, Erik Jensen, Aslak Wilhelm Jensen og Anna Wangenheim. Er det forunderligt, at Kim Kielsen har opnået flest stemmer i Ilulissat? Jamen, det er forunderligt, synes jeg. Jamen, som formand for Naalakkersuisut, så har han haft stor indvirkning for Ilulissat og deres lufthavnsprojekt. I sin virke som formand for Naalakkersuisut, der har han arbejdet for, at de får deres Atlantlufthavn. Det er det, de har betalt ham for her. Det, jeg vil sige omkring Ilulissat. Den gamle rev, Anton Enoksen, eller hvad hedder han? Ja, Anton Frederiksen, han er blandt top 10. Han har været borgmester i Ilulissat, og han har været medlem af Inatsisartut. Han er holdbar, må man sige, Anton Frederiksen. På baggrund af tal, så mangler vi kun asiattallene. Rena, hvad lægger du mærke til omkring Ilulissat? De 3 første, Kim Kielsen. De 3 første er meget lige hinanden. Dem vi kan kalde Ilulissatborgere. Nivi Olsen, hun er fra Ilulissat, fordi hun er flyttet til... Der er kun 2 fra Ilulissat oprindeligt her. Aqaluk og Nivi. Alle de andre er fra andre byer. Jeg lægger mærke til, Aslak, han har opnået en del stemmer i en fiskerby. Og Anna har også opnået godt valg. Nivi Olsen har opnået 134 vælgere. Rasor Høgdam er også mærkværdig her, som også har opnået god valg i Ilulissat. Hvorfor er demokratisk formand ikke synlig i top 10 i Ilulissat? Hvis vi ser på valgkampen, så er Thomsen, den forrige formand, stemmesluger ved forrige valg, Niels Thomsen. Niels Thomsens vælgere, der er det ønskeligt at vide, hvor de er forsvundet hen. Det finder jeg lidt forunderligt, at de ikke er gået til partifæller. Vi skal jo også tænke på Jens Frederik. Han blev jo først formand i juni sidste år. Det vil sige, først der begyndte han at formtage et nyt demokrati tage form. Så det kan godt være, at det er den grund, at det forholder sig således. Det vi ser på i aften, de nye kandidater, som opnår godt valg, må man sige. Rena, hvad er grunden til det? Her. Det er de sociale medier, der er den store joker, må man sige. Ungdommens valgkamp. En valgkamp på de sociale medier, det har de unge været gode til. Der er mange følgere til Rasor. Rasor har jo kørt med et event, der hedder Isumasiorfik, hvor han har taget mange vigtige overskrifter frem og sat spørgsmålstegn ved samfundsforvaltningen generelt. Det må have været derfra, at Rasor han sådan gradvist har opnået berømmelse og indyndet forståelse fra samfundet. Når vi ser på de mest valgte, eller hvad skal vi kalde det, opnået flest stemmer, jamen det er jo
valgbarhedsnævnet, der i sidste ende skal. Hvis der bliver en grund til at sætte spørgsmålstegn ved valgbarheden, jamen det er de kommende dage, der skal sætte klarhed omkring disse. Så er spørgsmålet, hvem der kommer ind, og hvem der ikke kommer ind. Jamen, det er med, at partiskift. Jamen, formanden for demokratiet har haft en stor opgave, især i Ilulissat. Ved sidste valg, der har Niels Thomsen opnået et kanonvalg i Ilulissat. Så derfor Jens Frederik Nielsens opgave i Ilulissat har været kæmpestor for at få dem til at tro på, at demokratiet er værd at vælge på i samme grad som for at opnå Niels Thomsens vælgere ved sidste valg. Og vi mangler tallene fra Asiat. På trods af, at vi mangler disse, så lad os se sæderne på landsplan frem til nu. Her kan vi se, at Inuit Ataqatigiit har opnået 13 pladser i Inatsisartut. Men selvfølgelig det, uden at vi har tallene fra Asiat, som måske kan ændre. Nummer 2, det er Siumut, og sådan er Naleraq, Demokratiet Atassut. Og Samarbejdspartiet har ikke opnået valg, sådan som det ser ud nu. Jamen, forhandlingerne omkring fordelinger af sæderne, det kan selvfølgelig ændre sig. Hvordan vil I vurdere det her? Først Irena, de sæder, der er til, som det ser ud nu. Hvordan vil du vurdere? Selvom du siger, at Asiat ikke foreligger endnu, så ved vi jo, at Asiat er en Inuit Ataqatigiit-by, så jeg kan ikke regne med, at der sker store forandringer. Jamen, sådan tænker jeg også, siger Rosenborg. Så er det spændende, hvorvidt, hvordan fordelingen bliver, og hvordan forhandlingerne kommer til at foregå, når vi er nået dertil. Hvis vi ændrer lidt på det her, den sidste koalition, og så dem, der har været i opposition, kan det komme til at se sådan ud nu, som Irene sagde. Sådan kan det komme til at se ud. Jamen, Asiat er en Inuit Ataqatigiit-by, så derfor den kan, det kan ændre sig til Inuit Ataqatigiits fordel. Sidste valgperiodes koalition, Demokratiet og Siumut og Nunattaqitornai, som mister sin mandat, og Siumut bibeholder deres mandatantal fra sidste valgperiode. Ud fra det her, jamen så er der ingen tvivl om, hvem der får en koalition op at køre her. Tak. Her i Sommitjers opinion af vælgerne her, den er ikke så meget anderledes end det her, synes du? Var det en ret vurdering fra Sommitjer? Jamen, det var jo spået til, at Inuit Ataqatigiit fremgang. Og det har også. Der har partilederne bedt om at vente lidt på det, og vente på valgresultaterne. Jamen, den opinion, den ser, jamen, spådommen ser ud til at ramme meget godt. Hvis vi ændrer på sæderne lidt, partifarver, socialister eller liberale partier, hvis vi ændrer lidt på det, hvis vi ændrer fordelingen, hvem kan risikere at arbejde sammen her, hvis vi ser på partifarver? Jamen, hvis vi skal vurdere generel politisk opdeling her, venstrepartier, ligesom hvis vi tænker på dansk politik, jamen så er det jo ellers de røde, der skal samarbejde.
hvor det er svært at forestille sig, at liberale og socialistiske partier kan samarbejde. Men i den der Siumut, Naleraq og Inuit Ataqatigiits samarbejde er svært at forestille. Og de liberale partier og hvorvidt de kan samarbejde, er svært at forestille sig. Tallene ændrede sig igen, så Inuit Ataqatigiit, før vi når 100%, jamen der kan stadigvæk ske ændringer. Inuit Ataqatigiit har 12 pladser nu, sådan som det ser ud nu, foreløbige tal. Og Siumut har 10 pladser, på grund af djævelens tommelfinger. Naleraq 4 mandater. Demokrati 3. Og Naleraq 4. Og Atassut 2. Jamen, det kan nå at ændre sig endnu, hvis vi skal se på det her. Det, at de 2 mindste partier ikke er der, hvad fortæller det? Jeg mener, at nu ved valget her, der har man samlet sig om de større partier. Det er jo de store spørgsmål, der har gjort sig gældende her. Kvanefjeldsprojektet, selvstændighed, hvordan skal man så at sige forvalte samfundet? Måske Nunattaqitornai har ikke været omgået af opmærksomhed her. Vores Naalakkersuisut for finanser de sidste år fra Nunattaqitornai, Vitus Rujaugitsuk, som har haft 1 plads i Inatsisartut. Sådan som tallene ser ud nu, figurerer ikke i blandt de 31. Det kan godt være, at det er Kvanefjeldsprojektet, der spøger her. Det ved jeg ikke, men det kan jeg forestille mig. Det kan godt være, at det er det, der er skyld i det. For vi kan se her, at Inuit Ataqatigiit har opnået fremgang. Det kan godt være, at det er Kvanefjeldsprojektet, der er skyld i det. Hvad med samarbejdspartiet? Jamen, de har lige været udsat for et stormvejr for et stykke tid siden, hvor vi hørte for nogle uger siden, at støttemidlerne til partiet ikke er blevet benyttet hensigtsmæssigt. Det kan godt være, at det er det, der er skyld i, at og som Lars Emil siger, at samarbejdet er besværligt i samarbejdspartiet. Også med tanke på, at Naalakkersuisut for finanser, jamen partiet som Naalakkersuisut er formand for, det kan godt være, at jamen, han havde en valgkamp, velbegrundet valgkampstof. Vitus' ord gør altså sine hjemmeopgaver, når han stiller til valg. Men hvis jeg skal kritisere lidt her, selvom Vitus han taler sandhed, han har besvær med at få budskabet ud til lytterne. Han ved for meget måske. Ja, man kan ikke vide for meget efter min mening, men den der en stor indgående viden, hvordan man skal overlevere den til lytterne. Man fik ikke lejlighed til at føre valgkamp til kommunalvalget. Det kan også godt være, at det er en del af skylden for det. Samarbejdspartiet har været under stormvejr i en lang periode, hvor formanden var nærmest usynlig. Jamen, det har vælgerne selvfølgelig vurderet sådan nogle forhold. Vi stemmer ikke på usynlige kandidater. I aften, da I var på vej herop til KNR-TV, havde I så nogle helt andre
forventninger til resultat, Irene? Altså, jeg havde jo forventet med hensyn til Inuit Ataqatigiit, de ville få fremgang på grund af Kvanefjeldet og modstanden imod den. Men det, som jeg synes er overraskende, det er, at de nye kandidater har opnået så godt et valg. Det havde jeg ikke forventet. Det plejer jo at være sådan, at vi som vælgere stemmer på dem, vi kender. Og vi har jo ikke set alle kandidater. Der er jo over 300 kandidater til kommunalbestyrelsen og til os til Inatsisartut. Og selvfølgelig har alle ikke haft mulighed for at komme frem på tv-skærmen. Men vi kan se, at mange af de unge kandidater, der har været flittige til at bruge de sociale medier, har høstet godt på den aktivitet. Og på den måde, så kan vi jo sige, at de sociale medier giver saft og kraft til kandidater, der benytter sig af det. Rosangor? I Inatsisartut-valget i 2018 var der 62 kandidater fra Inuit Ataqatigiit, og de er kendt på, at de er meget stabile og ikke slængre, lige så vel som formændene og dem, der står i spidsen for partiet, er meget synlige, lige så vel som der ikke har været nogen magtkampe inden for Inuit Ataqatigiit med hensyn til formand og næstformand. Lars Emil, hvordan havde du det på vej hertil? Det er hemmeligt. Nej, jeg havde regnet med, at Siumut og Inuit Ataqatigiit var mere ligeværdige. 12-10 fordeler det sig indtil videre. Men altså, når vi ser på HS analyserne og opinionsundersøgelser, og når vi tænker på den debat, hvor uran har fyldt utrolig meget i Kvanefjeldsprojektet. Altså, vi hører jo, at der er modstand mod uran. Men altså, vi har ikke hørt rigtig noget om, hvad vælgerne egentlig synes om de sjældne jordarter, som egentlig er hovedproduktet i Kvanefjeldet. Man har diskuteret uran, som var bifangsten, og man kan sige nej og være imod uran, og man kan gemme den, eller man kan gøre alt muligt. Men det er jo en meget mindre del i forhold til de produkter, som man egentlig havde satset på skulle udvindes i Kvanefjeldet. Men altså, jeg havde forventet en fremgang for Inuit Ataqatigiit, men ikke så meget, som man egentlig har set i dag, og jeg havde forventet, at der var mere lighed mellem Inuit Ataqatigiit og Siumut, og det er altså ikke tilfældet. Men altså, nu kan vi også se, at der har været jordskredsvalg igen til kommunalbestyrelsen i Kommuneqarfaq Sermersooq. Og mens vi venter på nogle flere resultater, så har vi et indslag, der vedrører brevstemmeafgivelse. I gamle dage så det sådan her ud, når vi havde valgkamp og valgdag, og områderne ved valgstederne plejer at være folkelige, og vi har været vant til, at der var kaffe og glade mennesker. Men så længe vi har coronapandemi, så er der stor forsigtighed. Og i forbindelse med valgene i år, i 2021, så har der været mange muligheder for at afgive stemme. Man kunne brevstemme via butikkerne, flere butikker i Nuuk, og det blev benyttet rigtig godt af vælgerne. Jamen, jeg har jo en demokratisk ret og pligt, så jeg var oppe og brevstemme. Er det godt at have den mulighed? Jamen, det var rigtig dejligt, at man kunne gå i Brugsen og afgive sin brevstemme. Fordi vi ved jo alle sammen, at på selve valgdagen vil der måske være rigtig mange mennesker, der klumper sammen. Og for at undgå det, så har jeg altså brevstemt. Og selvom der ikke er musik og underholdning ved brevstemmestederne,
så var der jo alligevel en lille kø. Jamen her, det er flere konvolutter, der skal til. Et til hver valg, og jeg har jo boet forskellige steder, og jeg har også underskrevet det, jeg skulle underskrive. Og når jeg har afleveret de her konvolutter, så skal de måske tjekke dem igen, det ved jeg ikke. Men det er jo spændende, men selvfølgelig er det lidt mærkeligt, at man kan gå i Brugsen og afgive sin stemme. Og på grund af restriktioner med hensyn til corona, har både kommunerne og selvstyret opfordret til at afgive brevstemme. Ja, det er jo noget nyt, at vi har så mange brevstemmeafgivelser, og det er blevet benyttet rigtig godt. Altså, da jeg fandt ud af, at jeg kunne brevstemme, så har jeg bare gjort det. Altså, det er jo coronapandemien, der ligesom ændrer på tingene. Hvad mener du om situationen? Jamen, jeg synes, det er helt i orden, og jeg er rigtig glad for, at jeg har den mulighed for at afgive min brevstemme, således at vi ikke skal være blandt en masse mennesker, der står i kø. Og fik du god rådgivning og vejledning? Ja. De valg, der er jo til menighedsrådene, bygdebestyrelserne, kommunalbestyrelsen og til Inatsisartut. Selvfølgelig er det kun bygdebeboerne, der kan stemme på en kandidat, der stiller op til bygdebestyrelsen. Jamen, udover I vejleder folk, hvad arbejder I som er? Jo, det er folk, der ringer for eksempel, som ønsker at afgive deres brevstemme, men ikke kan komme frem til brevstemmeafgivelsesstedet. Og det kunne være folk dårligt gående, det kunne være borgere med handicap, som ringer og beder om et godt råd. Så på grund af corona, så vil vi jo gerne modtage så mange brevstemmer som overhovedet muligt, og det har vi jo så satset på. Og det har der været stor interesse for, måske på grund af coronasituationen. Og selvfølgelig er det spændende at se brevstemmeoptællingen. Altså jeg håber da, at der sker noget, fordi vi har jo brug for forandring. Så jeg håber, der kommer en god ledelse hos de folkevalgte. Ja, nu hører vi for eksempel Hans Peter Kleemann, som har afgivet sin brevstemme, som ikke synes, at det var særlig højtideligt. Hvad mener I om det? Jamen, jeg er fuldstændig enig med ham, fordi det er jo en ceremoni, altså det er en højtidelig dag på selve valgdagen. Man fejrer jo demokratiet. Og det der med, at man går ind bag et gardin og trækker for og sætter sit kryds, og så når man kommer ud, jamen så er der jo de forskellige partier med deres små boder og kaffe, og man kan sige hej og hilse på kandidater. Altså, den stemning kan vi godt genskabe, hvis det er, vi skaber flere steder, hvor man kan... altså flere valgsteder i samme by, for eksempel i de større byer i Sisimiut og Ilulissat, kunne det jo være en god idé at have flere steder, hvor man kan afgive sin stemme. Så der ikke kun er ét sted. Vi hører også i løbet af aftenen, at man venter på optælling af brevstemmerne. Og man kan jo fornemme, at den grønlandske befolkning, i hvert fald vælgerne, har været opmærksom på coronasituationen. Ja, altså KNR har jo vist forskellige reklamer, som opfordrer til at afgive brevstemme. Men det er meget besværligt at afgive sin stemme via brevstemmemuligheden, fordi flere kunne være der, og
formularer, der skulle udfyldes og så videre. Man kunne blive lidt forvirret. Men og det kan være, at det er en af grundene til, at brevstemmeafgivelserne måske ikke er så mange. Men jeg er helt enig i, at de højtidelige er jo at gøre det på samme dag, hvor stemningen er det. Jamen, jeg er fuldstændig enig med jer. Jeg synes, det er så herligt. Det er højtideligt, det er underholdende, man får balloner, og jamen, alle har smil på læben og er spændte. Så det var så sjovt, at en, der delte små kuglepinde ud, som egentlig var lightere med sit parti-logo på. Så vi venter stadigvæk på Asiat-resultatet. Der står ellers 100% heroppe til Inatsisartut-valget for landsresultatet. Men nu er klokken ved at være 4 hen omkring den tidlige morgen. Og vi ved jo, at de sidste stemmer, vi mangler at få her, kan rykke balancen. Så hvad er det, vi skal forvente? Irene? Nej, mens vi venter, så har Rosengård og jeg talt om, hvordan man bruger sin beklædning, eller hvordan kvinder bruger for eksempel øreringe lavet med perler. For eksempel var der en kandidat fra Østkysten, som ligesom brugte de bestemte farver for ligesom at vise, at noget genkendeligt, at jeg er jeres borgmester. Vitus Qujaukitsoq har brugt en lille, medalje, som er FN's. Det er FN's mange af de der energimål, som FN har udråbt. Det er det logo, Vitus bruger. Og det skal jo signalere, hvad det er, personen vægter. Og vi ved jo også, at med hensyn til FN's klimamål, at det er noget, som meget politik hviler på, men også handler om. Man snakker for eksempel også om bæredygtige fødevarer og produktion af forskellige varer, som er frembragt på en bæredygtig måde. Så der er stor symbolværdi i de smykker, som de forskellige har på. For eksempel Muttibo Bede, da han var i Asia, så havde han en t-shirt på med Ole Christiansens hoved trykt på t-shirten, for ligesom at vise, hej, jeg er også glad for Asiat og så videre. Så det er forfriskende at se, hvordan de enkelte kandidater har tænkt sig om i forhold til, hvordan de fremstår. Og det jeg lagde også mærke til i 2018 under valgkampen, hvor de forskellige partier også var begyndt at bruge for eksempel grønlandsk designet tøj. Og for eksempel så vi også andre kandidater have anorak på, for eksempel, og også at nogle af mændene har fundet det vigtigt ligesom at have et isbjørnehoved som smykke. Så vi må jo sige altså, at det er stadigvæk vigtigt for kandidaterne at signalere ikke bare partifarve, men også de enkelte smykker og ting, man kan tage sig godt ud med. Lars Emil Johansen, dengang, da du var
ung i politik, var det tøj, der også betød noget? Nej, overhovedet ikke. Vi tænkte slet ikke på, hvad tøj vi havde på. Men efterhånden, som vi fik kom nærmere hjemmestyret og hjemmestyreloven, så var det ligesom om, at anorakken blev mere moderne og skulle have på for de grønlandske folkevalgte. Men det var ligegyldigt, om det var, hvilken farve den var. Altså, det, som jeg har lagt mest mærke til under denne